Helmand-provinsen den 15. oktober. Livgarden rykker atter ned i Green Zone, hvor mange Taliban-militante er koncentreret. Green Zone er et frugtbart bælte i det ellers golde landskab. Vegetationen bliver gradvist tættere, og Livgardens kampe er foregået på nært hold. Meget nært hold. Nogle gange ned til få meters afstand. Jeg har mulighed for at placere en gruppe lidt nord for Green 2, med henblik på at sikre Østerledes. Du har tre grupper nede i 2 Alpha og 2 Bravo. Gradvist nærmer man sig det mere bevoksede område, og dermed forøges også risikoen for, at Taliban beskyder de danske styrker. Målet for patruljen er at rydde nogle af Talibans skydestillinger, hvorfra danske styrker tidligere er blevet beskudt. Det var i den sidste fase af dagens operation, at Livgardens kompagnichef, major Anders Storrud, blev ramt af fjendtlig ild. Ja, således du har tre grupper dernede, således du kan blive indsat og sikret 3-5 angreb. Med i den dansk ledede operation er der flere engelske soldater. De fungerer som forbindelse mellem de danske soldater og engelske styrker. De engelske soldater illustrerer tydeligt, hvor tæt kampene i Green Zone foregår. De har nemlig plantet bagnetten. En mulighed, de danske soldater ikke har, da man slet ikke har udleveret en bagnet. Faktisk 6 enemy scene at 12 Delta 914 going towards south toward Golf 9. Golf Delta 96 with RPGs and small arms. På trods af alvoren er soldaterne professionelle nok til at grine og småspise i den tidlige fase af operationen. Jeg har mulighed for at placere en gruppe lidt nord for Green 2, men ikke på at sikre Østerledes. Du har tre grupper nede i 2 Alpha og 2 Bravo. Føling, føling. Contact, contact. 6, 5, 3, 4. Vi har haft en eksplosion om bagved os omkring Wolf Alpha. Det lader til, at der er nogle drenge, der kører på en mine. Drengene er okay, De danske soldater er nu rykket frem mod den compound, hvor man skal trænge ind i. Man afventer nu i positionen, til de andre delinger er kommet helt med frem. Inde i næste bygning kravler soldaterne op på taget for at få et overblik og for at dække kammeraterne. Og vi har injektioner på, der har været fjender. Men de har indtil videre i hvert fald frigjort eller forsvundet i dybden. Vi har set en masse motorcykler og biler køre i høj fart væk fra området. De er jo klar over, at vi er stærke, og de er meget bange for både vores taktik og vores våben. Og derfor prøver de at finde et terræn, som er mere gunstigt for dem. Og det har åbenbart været lidt længere væk end det lige, hvor vi er nu, siden de nu ikke har tørt at arrangere os. En soldat får et stik fra en skorpion eller et bid fra en edderkop. Der kommer lige og krammer fra rum her. Okay. Vi tænker alle sammen på dig. Hvis nu du begynder at dunke og sådan noget, så siger du det til mig. Ja, skal du. Det bliver rigtig varmt. Helt sikkert. I tidligere træfninger har det været andet end dyrelivet i Helmand, som soldaterne har stiftet bekendtskab med. Kampene har været indætte. Det var en rimelig god skytte, der skød på os. Men vi fik ikke nogen sår den der heldigvis. Men ellers så har de jo både været inde på 15 meter af os, og vi er nødt til at kaste håndgranater for at slå dem ihjel, og de har været 400 meter væk, og det er sådan lidt forskelligt. Efter den sidste compound er ryddet, vender delingerne tilbage til deres lejre.